båd flyver. Hør din anden. Åh, hvor fedt. Den er også mega hurtig. Den er hurtigere end den der slowboat. Ja, den er hurtigere end de fleste af bilerne. Ja. Vi kan også bare tage dem her op i nord. Til airporten. Ja, sådan noget. Tja. Hvad vil vi ved? Vil vi bare ned og nakke nogen hernede? Ja, lad os se, om vi ikke kan få nogen sniper på sniper hill. Det kunne være fedt. Ja. Så kan vi selv lægge sniper på sniper hill. Ja. Men jeg tænker, at vi bare går i land her. Ja. Jeg kan ikke se nogen snipers eller noget. Det kan jeg have den heller ikke. Maybe there is none. Det er også ligesom, om den fløj længere væk nu, den der. Ja, ikke? Jeg ved det ikke helt. Jeg kan også. Nu er den helt væk. Okay, jeg ser den. Nede, var der en, der sprang ud? Ja, det ser jeg ikke. Der var ikke nogen, der døde. Så må han være sprunget ud. Du har ikke kigget nu? Det der er bare kigget. Det der, der er der bare gunner den ned ad bakken, eller ikke? Jo. Ja. Langs træerne. Det er fedt. Jeg skulle se, om der ligger nogen der, hvor jeg selv plejer at ligge. Ja. Der må være en. Der må være en, der hopper ud af den. 5 minutter service der. Der bliver skudt på min venstre side. Det er over havnen, eller hvad? Ja, jeg ved ikke, om det er så langt væk. Der går bare en, der er på vej heroppe. Den bliver skudt igen. Tror du, det er dernede, hvor vi kom fra, ikke? Det tror jeg også. Det lyder sådan. Det lyder med AK-74 eller sådan noget stil. Ja. Ja, det er stadig skudt. Administrator på skæv. Ja, der løbs dernede. Hvorhen? Helt ned ved havnen. Okay. Han vil garantere den her vej op. Er I nede på havnen lige nu det? Jeg er på vej derned. Er du også der? Ja. Er der skyder? Der bliver skudt for mig der? Nej, det er mig. Okay. Han var helt ude på havnen. Hvad er for en anden? I forhold til kranen? Højre eller venstre for kranen? Venstre. Over ved... Du kan se, der er en sæt, der løber også over ved stakittet derovre nu. Der ligger en på stranden der. Eller på havnen, er det ham? Der nede der? Nej, han var henne på at loot ham. Oh, hvor han løb hen så? Han løb mod venstre, så kunne jeg ikke se ham fra træet. Roger. Han kan ikke rigtig slippe så mange steder hen dernede. Jeg løber derned. Jeg ser ham, han er på din højre side. Han er på vej mod lid igen. Han er ved kranen nu. Har det. Han har en sår, ser det ud til, eller noget andet tungt. Hvor hen ved kranen? Ved den røde container, bag den røde container. Ah ja, den kan jeg lige præcis ikke se for. Jeg kravler tættere er på. Er han bag den, eller hvad? Ja. Bag den på venstre side. Okay. Han har ikke set mig. Jeg prøver lige at få pusten. Kan du se ham derfra? Ja. Så giv nogle skud, mand. Ja, jeg skal lige have pusten. Det er et svært skud her. Den restarter snart, nemlig serveren, tror jeg. Ja, så jeg kigger over mig. Og giv den nogle skud. Bare for at få ham til at løbe, måske. Han er ramt. Jeg tror sgu, han gik ned der. Skyd ham igen. Jamen, jeg kan ikke se ham nu. Han gik for meget ned. Jeg løber. Han er væk her. Nice, killed by Bunny Rabbits, 200 meter. Sådan. Så er det bare at se, om I kan nå at komme ned og loot noget. Ja. Yeah. Hans lige er væk. Er det det? Ja. Hvorfor er de forsvindet, Line? Jeg tror, forstår ikke. Han er combat locket. Klamt. Han har ikke en skid, ham her. Den anden? Ja. Han har en øl. Det starter man med. Hvor meget humanity minus fik du for det der? Jeg er på 3500. Hov, han faldt ned.
Faldt han ned? Det var, tror du, med vilje, han falder. Han er nede på jorden nu. Jeg tror, han er på vej over med mig. Jeg har ikke skudt på ham. Han er på vej over mod forsiden af hospitalet. Han var jo for at tjekke den der bil. På vej mod kirken nu, lige foran mig. Jeg har i hvert fald brækket benet, mand. Han er død. Jeg dør også lige om lidt. 800 liv. Dammit. Nej, jeg skulle lige have taget mit camo clothing, så kunne du få det. Nå ja. Der er en zombie på trappen et eller andet sted. Ja, jeg er bare nede i bunden og tænker, at jeg kan dække det hernede. Må lige give mig en blood pack. Ja. Har du selv nogen? Jeg har en. Der ligger en masse henne i... Hvad fanden? Zombies. Der ligger ikke nogen i din backpack. Jeg giver dig bare den, jeg har. Ja, bare gør det. Cover me, dude. Blood transfusion. Ej! Fik du blod? Du er hero nu. Yes. Jamen, jeg blev hero, og så stod der, the transfusion was interrupted. The blood bag was lost. Men the blood bag was lost. Jeg brugte ind i din rygsæk. Jeg gør lige den, mand. Jeg er hero. Du ser mega gay ud. Det her, det er fedt. Det skal vi ud og trolle nogle folk med. Så man skal bare over 5.000. Der bliver... der bliver skudt. Der. S58, A-cock. Nice. Næh, SSO, den er endnu federe. Er der en helikopter derude? Ikke umiddelbart. Jeg tror det hurtigste her. Lige sådan 100 meter før. Vi stopper hen med den her bank herovre. Allerede? Er det ikke nemmest at bare sejle så langt den til overhovedet muligt? Jo, godt være, vi kommer lidt tættere på, så. Vi løber trods alt ikke med mere end 10 km i timen, så den her sejler 100. Jo, vi sejler også på tværs nu. Den drejer. Player, lige fremme på den anden side af brødet. Get out, dude. Se det for enden af slugten der. Kan du se ham? Helt lige for enden der. Ja. Rammer ikke den. Jeg ved ikke hvor langt væk han er jo. Skal jeg måle det? Ja. Han er 385 meter. Okay. Han er bandet. Kan du se efter? Ja, det er totalt svært at ramme ham. Fuck, det var lige foran ham det der. Jeg tror altså, der er mere end 300 eller andet der, han så. Kan du stadig se ham? Jamen, han løber ind i skoven nu. Længere ind. Roger. Nu er vi henne på enden af vandet nu, er vi ikke der? Der holder en Betty van herinde. Ja, han så. Han sidder ikke i den, nu. Nej. Fanden er han henne, den lille svin, mand. Ja. Jo, du er ikke i Gilles Hjul, vel? Nej. Jeg er død. Du er ikke i Gilles Hjul. Ja, jeg er ikke engang død endnu. Snak ham. Han er død. Fedt. Skynd dig ned og bandage mig. Altså, hvor fanden er han? Nede ved bilen, lige sådan højre for Betty van. Jeg er så sikker på, at der var en til her. Nå. Jeg har lagt gunner den. Hvor meget liv har du tilbage? 3.000. Du har blot pack eller muligt, så bliver du endnu mere. Hero, nu har du lige skudt en bandit og alt muligt. Jeg fik ikke noget for den der bandit der.
Skal du lige give mig blod også måske? Ja. Jeg har totalt god bait. Den kommer ikke frem med at give blod. Nej. Hov, anden player, jeg ser ham. Roger. Hvor langt? 100 meter. Jeg tror ikke han har spottet os. Jeg er over lige om lidt. Så. Du får blod nu. Nå. Han er på den anden side af bettyvanen. 100 meter ind i skoven. Okay. I bandet. Ja. Så det var ham jeg så før der. Han sidder bag et træ, han har ikke spottet os. Han har ikke? Jo, jeg tror jeg. Hvilken vej, den retning du kigger der? Stik vest-nordvest fra mig. Stik nordvest, okay. Jo, han sidder og piker. Hvor fanden er han henne? Ja, det er han umuligt at se. Han sidder og kigger mod dig nu. Jeg står bag et træ. Vi har nogle painkillers. Han har set os. Det er i hvert fald stensikkert. Jeg er lige om bag et træ. Vi kan flanke ham helt vildt herfra. Er der skyder? Ja. Okay. Hvis du flanker den anden vej, så har vi ham. Han er ramt der i hvert fald, hva'? Nej. Han piker der. Jeg flanker videre. Ja. Jeg tror han er ramt også. Hvor var ham den anden henne? Jamen, har ikke flere skud. Så pas på. Sådan, eller hvad? Jeg er ikke sikker på. Jo, jeg kan ikke se ham mere. Nej, han er live. Ved du hvor ham den anden er død henne, Charlie? Bag os. Inde i grantræ, ruller han ind. Modtaget, jeg løber hen og får hans våben. Ja. Hen med grantræerne, sagde du? Ja. Og han piker nu. Han er død. Fuck, det er nice. Han har seriøst alt her med radio. Ja, hvad fanden er en radio? Hvad skal man bruge en radio til? Jeg ved ikke, jeg skal da have den. Og mega. Ja, DMR og den der silenced holographic CCO og sådan noget nu. Jeg tænker, vi løber op på sniper eller tager den bagfra og ser om der er nogen derop. Ja. Hvis ikke der er, så kan vi løbe ned og tjekke. Så kan du ligge der oppe og sniper, mens jeg løber ned. Kig. Ja. De der træer, du lige har tjekket af heroppe, der er i nu. Så ja. Jeg stadigvæk kan se... Der er et lige dernede. Helt nede for enden, eller hvad? Ja, det der, vi ser bløde der. Den vil jeg... Det skal vi lige være også på. Ja. Kan du stadig høre flyveren dernede? Ja. Jeg ved, hvor fanden den er, om den står inde i en hangar. Det ved jeg ikke. Der er spawnet zombier helt nede ved hangaren også. Den første af dem dernede. Men det kan godt være, det også er dig stadigvæk. Jeg er nødt til at jeg skyder lige. Okay. Det er jeg hører. Nej, det er skudt med lyddæmpe. Nå. Jeg tømte simpelthen bare magasin på den. Før den døde. Jeg kunne ikke bare skyde den i hovedet. Men den var helt tæt på mig. Nå. Åh, jeg bliver skudt. Hvorfor? For kontroltårnet eller sådan noget. Der omkring. Jeg kunne ikke høre skuddet. Okay. Jeg kan ikke se nogen i kontroltårnet. Nej, men den retning, det kan sagtens være længere væk. Jeg løber på tværs nu. Yes. Jeg kommer op mod dig, når bagefter jeg skal. Jeg bliver skudt. Au. Jeg kan ikke hverken høre skud eller se nogen skyder. Det er bag for mig et eller andet sted. Bag for mig. Ja. Hvor meget liv har du? 5.000. Okay, sørg for at komme hen til et grantræ. Ja. Så får bandit tid, så kan jeg give dig blod bagefter. Jeg bliver stadig skudt helt vildt på. Du kommer, hvis du kommer 100 meter længere frem, er der træer og bak. Ja. Så vil han ikke kunne se dig. Tag stadig fire. Ja.
Så han må kunne se mig et eller andet sted for mig. Han kan stadig skyde på mig. Nu løb ned ad bakken i stedet for. Ja, mod venstre. Men jeg er bange for, at han er derovre et eller andet sted måske. Hvis du siger, at skuddene kom derhenfra. Men jeg kan ikke rigtig høre det. Han vil ikke kunne have set dig derovre på den side der. Så er det der ikke skudt nu. Nej. Et bandage. Yes. Ja, højre igen. Der ligger nogle grøntsager heroppe. Den? Ja. Yes. Give me blood, dude. Oh, nice. Kommer der en bil eller en flyver? Hvorhen? Også her, den vej, han lige han kan lægge an til landing. Ser det ud til? Ej, jeg tog også min sniper ud for at gøre plads til DMR'en, så den har jeg heller ikke. Ej, hvor nederen. Han lægger an til landing, ham der, hvis ja. Du vil. Ja, der er du løber heroppe omkring. Jeg løber helt op på toppen af bakken. Ja, du er lige bag mig. Jeg så dig først der, mand. De er inde i den der fucking bunker, der er tæt på kontroltårnet endnu. Ja, eller bunker. Jeg ved ikke, hvad han laver. Jamen, bliver spist af zombier. Der er ham, der løber bag det hele dag. Jo. Det kan være, de er skudkamp dernede med... med dig. Ja. Så ram dog. Du rammer zombierne. Der bliver skudt dernede. Med Stanak. Sådan. Nu ramte jeg ham i hvert fald. Der var en anden, der skød dernede også. Du dræber zombierne. Nej, jeg dræber ham. Jeg flanker dem. Ja. Der er i hvert fald skudt med et eller andet. Er det dig, eller hvad? Nej. Jeg prøver at finde ud af, hvor der bliver skudt mod dig fra. Jeg tror, det var omkring, hvor jeg allerede var, men jeg er ikke sikker. Nej, der bliver skudt med DMR hernede også. Jeg kan lige se toppen af det der kontroltårn. Jo, han sidder, han er i kontroltårnet. Bandit. Op. Han kravler ned nu. Okay. Han går ned, altså ikke af trappen, altså den almindelige trappe. Okay. Prøv at se, hvad han laver. Han er nede i underetagen nu. Han gunner den bag barakkerne. Ej, jeg tror måske, han har set mig. Nej, måske ikke. Det er jo han, han er inde i barak, den barak tættes på kontroltårnet nu. Okay. Men jeg har ikke clear shot på ham længere, fordi jeg er løbet ned ad bakken. Ja, jeg prøver også at lide. Det lød som om, der var nogen bag ved mig deroppe. Men det kan selvfølgelig godt være, det bare ham, der ramte mig. Kan du få skud på nogen af dem? Han er død. Fedt. Var det dig, der skød ham? Ja. Var det ham? Find. Du har ham bandet den med DMR. Okay. Fik lige et headshot på ham. Han stod og kiggede op mod dig. Ja. Jeg ved ikke, hvor han kan gemme sig han ham med. Altså, jeg ved ikke engang. Måske inde i barakkerne kunne han være. Ja, han kommer ud af den yderste barak nu. Han er lige gået ud af den. Han er ramt. Yes, han er død. Ja. Fik ham. Jeg skal ind ad DMR nu, det der stensag. Ja. Og så skal jeg sætte mig væk herfra, mand. Mod nordøst. Ja. Det kan godt være, det bare var ham, der skød efter mig, der ramte mig dernede fra, så. Jeg ikke havde set ham at komme op i kontroltårnet. Jeg gunner den nu, han lå prone der. Ja. Jeg gunner den nu. Jeg ser dig. Er ikke lige her, du er? Jo, bare sæt ned der, det er fint. Hvis du kan lande den der. Skal jeg flyve den, eller vil du flyve den? Jeg kan bare flyve. Yes. Vi skal bare ned sydpå, skal vi? Jo.
Du bør ikke slukke den. Det gjorde jeg heller ikke. Du smadrede den. Gik den i stykker af det? Det var en rough landing, tror jeg. Den engine var også rød i forvejen, så det går, hvad det var derfor. Så tager vi bare en af de, der flyver. Nå, må ikke den er good, den her. Der er ikke så meget fuel på. Vi kan godt nå ned. Så, videre med airborne. Fedt. Ja, det er ved at være her. Ja. Bare springe ud her. Ja, skal vi gøre det? Ja. Klarer du det nu? Ja. Oh god. Ah, fedt. Der er en mark, vi kan lande på. Ja, land lige på den. Han er mega dårlig til at styre den her faldskærm. Oh, den væltede bare 8 træer derovre eller sådan noget. Oh god. Au. Lige træet. Gjorde det ondt? Ja, han sidder fast i træet. Au. Jeg bløder. Au. Han sidder også fast i træet. Hvor er han svagt det. Au. Jamen, han kom ned. Oh, så bløder jeg bare helt vildt. Alright. Vi er good. Skal vi lige se den der dragon off der? Hvad den kunne? Ja, prøv lige at sætte den frem. Smider du din DMR så? Ja. Der er bare her mange DMR max deroppe nu. Og to der med ærmerne også. Oh. Den er altså rimelig nice, den her. Har den ikke sådan et andet scope? Ej, den stinker, der er ikke zeroing på. Kan du zoome ind igen, eller hvad? Nej. Nej, men dårlig. Den skal jeg i hvert fald lige lade at skyde. Jamen, den er meget fed. Ja. Nok lige at sidde på nettet, sådan, hvor langt den skyder. Ja, det er det, jeg tænkte. Det er jo lige lidt sådan en skoven, der lopper ud her nu. Nosso tempo começou.